Du, Boris, hvad skal vi bruge alle de der penge til nede i rygsækken i det der hus? Vi skal leve livet, du. Og rejse hele verden rundt. Ligesom nu, Boris, så tror jeg heller, at jeg vil være fri for alt det rejseri. Jeg tror ikke, at jeg kan lide at sejle, Boris. Kæft, Iva. Det er sundt. Du er afværd. Det er ikke særlig godt at vaske op i. Hvorfor er vi også de eneste passagerer, som skal vaske op? Pap, pas dit arbejde. Så kan sangen ikke blive sur. Jeg tror altså ikke, jeg kan lide at sejle, Boris. Jeg synes, det går så meget op og ned. Det er ligesom livet, Ivan.